Hej. I dag har jeg fundet nogle produkter frem til jer, som jeg elsker her i sommerperioden, og som jeg bruger stort set hver dag, i hvert fald når solen skinner. Der er nogle produkter, som jeg godt kan anbefale her til, hvis man skal til syden, eller i hvert fald et sted, hvor man skal passe på sit hår. Og der bruger jeg denne her for Green People. Det er en balsam. Jeg har også shampooen. Den har jeg faktisk brugt op, fordi den var så god. Så jeg har faktisk kun balsammen tilbage. Men jeg brugte den i den periode, jeg var på Rhodos med min kæreste. Og det var simpelthen så godt. Det dufter virkelig lækkert, og det er bare rigtig, rigtig godt for håret. Det har, altså det beskytter mod UV, så det vil sige, at det beskytter mod solens stråler. Og ja, så er det jo bare virkelig, virkelig lækkert. Og så er det 91% organic. Det vil sige, at det er sundt for håret. Det er faktisk ikke bare proppet med alt muligt usundt til håret. Så den kan jeg helt klart anbefale. Rigtig, rigtig god. Jeg er lidt ked af, at jeg kun har balsam tilbage. Den har jeg også meget lidt af. Den var bare rigtig god. I solen, der bruger jeg nogle forskellige solcremer. Jeg har 2 forskellige, som jeg har brugt i perioden på Rhodos. Jeg har den her fra Pittsburgh, Faktor 15. Den var faktisk rigtig, rigtig god. Det jeg godt kan lide ved den, det er, at den er rigtig nem at smøre ind i huden. Den er ikke særlig tyk, men det gør selvfølgelig også, at man skal smøre den ret mange gange i løbet af en dag. Men den er rigtig god. Den dufter også rigtig lækkert. Herhjemme der bruger jeg den faktisk som en body lotion, fordi den er så god. Og den dufter bare af sol og sommer, det er bare lige mig. Især når man sidder og kigger her på grå skyer og regnvejr, så er det altså lækkert lige at sprøjte sådan noget her på, og så dufter af sol og varme. Men jeg må indrømme, at min absolut favorit, og som faktisk kommer lidt bag på mig, det er et Matas produkt. Jeg bruger ikke rigtig Matas produkter, men den her solcreme fra Matas er bare rigtig, rigtig god. Den var rigtig god for solen, og jeg brugte den bare hele nu, jeg var på Rhodos. Og så dufter den godt, den er bare så lækker at have på huden. Det er den her. Solspray fra Matas, Faktor 15, uden parabener. Jeg synes, den er så god, og sådan, den dufter bare så dejligt, og den er nem at påføre, og altså den er til at have råd til, og jeg synes bare, den er rigtig, rigtig lækker. Den kan jeg virkelig godt lide. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for. Den har jeg også snart brugt op. Nu skal jeg snart til Sverige i en uge, så kan det være, at jeg kan bruge den der, når solen skinner. Forhåbentlig. Efter solen, der brugte jeg en Aftersun, som selvfølgelig skal i køleskabet, så den er kold. Og der brugte jeg den her fra Pittsburgh, og den er også bare virkelig god. Dufter så godt, ligger rigtig godt. Jeg blev faktisk lidt solskoldet de første par dage, det gjorde min kæreste også. Og der brugte vi den her, og den er virkelig god og lækker. Den er også næsten brugt op, men jeg tog den med hjem, fordi at jeg synes, den er så god, og jeg kan godt lide at smøre den på huden, når jeg har været i bad og sådan noget. Jeg synes bare, den er rigtig lækker. Man behøver ikke at smide den ned. Ja, så bruger jeg til ansigtet, der bruger jeg også en solcreme. Nogle gange kan jeg også godt bruge den her til ansigtet, det er sådan lige hvad jeg føler for. Men de første par dage, hvor jeg blev lidt solskoldet, der brugte jeg den her fra La Roche-Posay. Faktor 30, rigtig, rigtig god. Det er sådan en lidt tykkere creme, men den er rigtig, rigtig lækker til huden. Og altså, ja, min hud blev virkelig flot af den også. Jeg ved ikke, om det lige var helt tilfældigt, men den er rigtig lækker. Og den har min kæreste også været rigtig, rigtig glad for. Den kan købes i Matas, ved jeg. Den er rigtig, rigtig god. Sådan rigtig god til T-zonen. Altså man bliver jo altid meget rød i panden og i næsen, synes jeg i hvert fald. Eller på næsen. Så der brugte jeg den. Den synes jeg var rigtig god at smage på. Om aftenen nogle gange, når jeg synes jeg skulle gøre lidt ekstra for min hud, så smurte jeg faktisk den her olie på fra Sart. Den er rigtig, rigtig god. Det er arganolie. Det er jo lidt hen i den dyre del, fordi arganolie er
en ret eksklusiv olie, fordi den er så lækker, som den er. Men altså, jeg kan virkelig anbefale det her mærke. Sart, det er et rigtig, rigtig godt mærke. Det er et nyt dansk mærke, du kan købe. Det dufter så lækkert. Nemt at påføre, og ens hud bliver bare lækker. Altså, den her, den dufter faktisk lidt hen af melon. Faktisk vandmelon. Og fersken. Den dufter så lækkert. Og den kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Den kan jeg godt finde på at smøre i hovedet, når jeg skal sove om aftenen. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg elsker bare at proppe arganolie i hovedet, når jeg skal sove. Jeg synes bare, man får sådan en lækker hud af den dagen efter. Den sådan glænser helt. Rigtig lækker. Den synes jeg er virkelig, virkelig god. Jeg kan lige finde ud af, hvad den koster for jer, hvis der er nogen af jer, der er interesseret. Olie til håret er også et must. Jeg har faktisk endelig taget mig sammen til at købe den her olie, som jeg virkelig, virkelig elsker og er så glad for. Moroccan Oil. Det bliver ikke bedre. Sådan er det bare. Det er så godt, og jeg kunne blive ved med at proppe det i håret, altså flere gange om dagen. Men det gør jeg selvfølgelig ikke. Den er jo også inde i den lidt dyre del, men den er alle penge værd. Den er simpelthen så god, og jeg elsker bare at bruge den, fordi jeg har mit hår har været igennem meget igennem årene, og de er sådan lidt slidt her i spidserne, så det er bare rigtig lækkert at gå og proppe det her i, når man har været i bad. Jeg synes, det er virkelig lækkert. Og det vigtigste er for mig, det er, at jeg smører den her i håret, og så lufttørrer mit hår. Det synes jeg gør rigtig godt for mit hår. Jeg er ikke så god til at fyndtørre det. Det gør jeg næsten altid, men det er så usundt for håret, så jeg prøver at undgå det. Spray til kroppen er også noget, jeg rigtig, rigtig godt kan lide her i sommerperioden. Og der fandt jeg faktisk den her på Rodos. Der var 50 eller 70% på den, og det var Victoria's Secret Body Splash. Og den hedder Strawberries and Champagne. Rigtig, rigtig lækker. Man skal lige vende sig til, at den er lidt kraftig i duften, fordi der netop den har den der champagne-duft. Men den skal bare lige have lov til at lufte lidt på huden, så bliver den lidt mere dæmpet. Den er rigtig, rigtig god. Og den kan jeg godt lide at smøre på arme og ben, inden jeg skal et eller andet. Så den dufter godt. Rigtig, rigtig god. Jeg kunne godt bruge nogle flere af dem her. Og så er de jo bare totalt tøset. Det kan jeg også godt lide. Jo, så har jeg også lidt, lige her til sidst, lidt til neglene. Som I kan se, så er jeg meget neglefixeret. Jeg elsker negle, jeg elsker neglelakker, jeg elsker alt. Og hvis der er noget, jeg slet ikke kan tåle, så er det flotte sommerfarver. Jeg elsker flotte sommerfarver. Og der har jeg fundet 2 fra Rimmel, som jeg er helt vild med. Og det er den gule her fra Rimmel. Den er så flot. Altså man skal lige lægge 2 lag, men når du så bliver brun, så er den bare perfekt. Den er så flot. Og den er også til at betale. Den koster jo ingenting i Matas. Og det er en 0,57 Just By Me hedder den. Rigtig, rigtig god. Og den synes jeg er så flot, især når man er brun. Og så den anden fra Rimmel. Den kan jeg også virkelig, virkelig godt lide. Det er den her farve. Den har en sådan lidt fersken, laksefarve. Den synes jeg er rigtig, rigtig fin. Den hedder 705 Reggae Splash. Og det er en, jeg tror det er en ny model, de har lavet for Rimmel. Den holder i hvert fald rigtig, rigtig godt. Jeg havde den på i 4 dage eller sådan noget nede på Kreta. Eller nede på Rodos. Jeg har været på Kreta. Altså 10 år i træk, så når jeg lige pludselig skal på Rodos, så skal jeg lige glemme, at det altså ikke er på Kreta, ja. Men den er rigtig, rigtig god. Den var jeg virkelig, virkelig glad for. Også fordi den er sådan lidt dæmpet i farven. Jeg synes, den er rigtig lækker. Det var faktisk alt, hvad jeg havde af de her produkter, som jeg har brugt her i sommerperioden. Jeg håber, jeg kan komme til at bruge dem mere, nu når vejret forhåbentlig snart bliver lidt bedre. Jeg håber, I kunne bruge det her indlæg til at få nogle gode sommertips, hvad man kan bruge her i sommeren. Og ellers så ses vi snart, når der kommer en ny Ask Me video. Hej!